Vil du starte? Jeg starter. Jeg tager den. Jamen, jeg hedder Minja. Jeg er fysisk hesteterapeut og har virksomheden Naturlig Hesteterapi. Og mit navn det er Katrine Klarskov. Jeg har Klarskov Horses, og jeg er uddannet BPH-instruktør. Og som underviser og instruktør under Blueberry Hill, der har jeg fået en masse værktøjer og viden omkring, hvordan hestens biomekanik den fungerer, hvorfor at adfærden er, som den er, og hvad der kan trigge adfærden, og hvordan vi kan regulere adfærden. Det er i virkeligheden, at jeg kan formidle det sprog, hesten taler, til rytteren, så rytteren kan gøre en forskel for sin hest. Som fysisk hesteterapeut, så arbejder man med hele hestens krop. Man arbejder med meget mere end bare massage. Rigtig mange forskellige terapiformer. Og man arbejder med bevægelsen og med adfærden og med træningen. Så det er virkelig sådan en, hvor alt det, der ligger uden omkring selve hestens krop, det er også en del af det, der indgår i mit arbejde. At have en underviser, som man virkelig samarbejder med på den måde, det forlænger alt det arbejde, jeg laver med hesten, fordi der bliver taget højde for det i undervisningen. Så når det er, at vi har haft en session med afspænding af hesten, så bliver der taget hensyn til det i den kommende undervisning. Jamen, jeg hedder Melu, og jeg er 12 år gammel, og jeg har min helt egen hest, der hedder Danse, og hun er 4 år gammel. Jeg synes virkelig, det er virkelig fedt at have Katrine som underviser. Jeg synes virkelig, at hun er god, og vi får virkelig udviklet os rigtig, rigtig meget. Og det er også virkelig rart at have Minja, fordi så kan hun få en behandling efter, så Danse, hun får virkelig fjernet hendes spændinger i kroppen, og jeg synes virkelig, der sker en kæmpe forskel med det. Vi har faktisk haft nogle udfordringer i galoppen, fordi hun er så ung, som hun er, så hun synes nogle gange, det er rigtig svært. Plus hun har nogle spændinger i kroppen, så det gør, at det er svært for hende at komme op i galop. Det er virkelig rart at have et team, fordi de snakker jo sammen og snakker om, hvad der er problemet her med galoppen eller travet eller hvad det er. Så man kan se, hvorfor det faktisk er svært for hende. Så jeg synes virkelig, det er rart at have dem begge to herude. Altså, vi har jo udviklet lidt på det her koncept med det tværfaglige sessioner igennem det sidste år, hvor vi har haft flere af mine elever, flere af dine heste, der har været i behandling, hvor vi har arbejdet hen imod at få det her sammenlagt. Og når vi har gjort det, så har vi rykket med 180 i timen, i stedet for de små bidder, vi individuelt har kunnet rykke på. Jeg har i hvert fald set en kæmpe forskel, når du er kommet på som fast behandler på de elever, jeg har haft. Jeg synes virkelig, de er gode til at bare være der og hjælpe og lytte til, hvad man siger. Galoppen har ændret sig rigtig, rigtig meget for Danse, og hun ikke har så mange spændinger i kroppen mere. De vigtigste principper i vores arbejde, det er jo virkelig, at de skal skynde sig langsomt. Og at hesten lærer langsomt, og at vi kommer hurtigere i mål ved at skynde os langsomt. Ja, det er faktisk meget godt formuleret. Ja. Jeg synes virkelig, der sker meget i min ridning, og for Danse, og Danse, hun har det meget bedre, efter vi har fået dem ud. Der er virkelig sket en kæmpe forskel. Og jeg synes bare, det går sådan her så hurtigt, fordi at det tager jo selvfølgelig små skridt ad gangen, men jeg synes, det går bedre og bedre for hver gang, jeg har dem. Så jeg synes virkelig, der sker virkelig forskel, så jeg vil virkelig gerne anbefale dem til jer derude.